For et felag. Der et felag, som bygger så småningom i 76, og eies af tonnerskølden og tonlæggeren, har jeg nævnt, og så forskellige folk, som arbejder i forlandet sjålende. Så lad os se til at skrive sammen. Vi er ølige fægen om, og i der kunne være, at der nu ikke bølle i visse nødt til at klare det hjørne. Men nu vil initiativ være at få toppen bostøj, så lad os tage af mig plads, vi kan have tiltøk af hele slandet. Og så kom sådan ikke andet at sætte positivt på nemlig at vi kunne få en hoved, som kunne tages til søge, det er jo en harmonikahoved, så vi lader op ved harmonikatonlægge. Sådan er det. Og gulvet er godt at danse på, så i morgen 16. passen det første danse, så der kan rejsende det inde her nu. Nu er plads til aktiviteter her til læreren. Der som hullet det er brugt til nu, der er først og fremmest at søge frem første kontrollæg. Ikke påstå ærgetut, men alt det som findes ideelt set. Vi der udtut vil nok sælge, og her så får en tak Magne Dalsgaard og i Bøjlånden, han er ved øvrige bejnen sammen, for kom vi nu til hovedskården til det hele. Han sagde ikke, som det ser ud nu. Og Bjørk Dam, som arbejder i Trudl, har eisende ser der doneligt til at komme i gården opskården til konceptet. Vi rådte vi det her, og i mindst lag har først tiltøk vi levende action på en eller anden måde året. Og der vil ikke bare sige her, der kræver ikke samskiberen, men det skal nok gænge. Jeg ved ikke, om jeg kan fortælle sådan ikke, at her point nu, anden at den næste lidt for højre, der er glade hjørne og førskum, der er korte hoppene, som Tejter har beskrevet at lære til. Selv om det flere tydigt, men det er altså korte hoppene. Tejter om det